jeg behøver ikke en helt stor introduktion, fordi I ved, hvem jeg er i forvejen, og jeg er tilbage igen. Det blev en rigtig kort fornøjelse sidst. Jeg er tilbage den her gang, og jeg er klar til at give den en over nakken og vise, hvem jeg rigtig er. Jeg elsker damer, og damerne de elsker også mig. Jeg er slet ikke i tvivl om det. Jeg har tatoveringer, jeg har charme, jeg har selvtilliden, og så har jeg heller ikke mødt en pige nu, hvor jeg ikke lige kunne tælle de små trusser af hende. Hey, hallo, det er ham, der vender hoveder i en ny dit med hele tone ruder. Min eks, det er Mathilde, og det er vanvittigt lang tid siden, jeg har set hende. Det der med kærlighed, det er så ligegyldigt, altså. Jeg skal ind i eks, og så skal jeg bare score damer i stedet for. Rolig. Jeg hedder Mark. Ja. Jeg er 24 år og kommer fra Amager. Sindssygt! Ej, jeg var med sidste år! Mark er et svin. Altså, Mark er virkelig et svin. Ved du, hvad de siger til mig? Fordi Mark... Det er nonnekloster. Eller det er nonner. Jamen, jeg troede jeg også sidste år, der gik 5 timer, så jeg lavede sammen med Amanda. Ja, du er bare lige tage trusserne af dem, så er det fucking dem. Typen, der gør særlig meget op i broco. Det virker han ikke som, men måske, hvis han lærer os dyre at kende, så fatter han, at det er det, vi gør. Jeg har sgu ikke nogen ekse, hvor jeg tænker... Nej, må jeg ikke tage. Og du, altså, men hvis der kommer ind, så vil du ved, lige have glemt, ikke? For der har sgu været en del efterhånden, ikke? Så skal jeg sgu nok lige tage fat i det. Det er spørgsmål om Goku. Det er spørgsmål om Goku. Jeg synes ikke rigtigt, man skal spørge hinanden om lov. Jeg kysser med hvem jeg har lyst til derinde i villaen, og det er bare sådan, det skal være. Kasper. Så er sådan, okay, det er sygt. Ja, hun ser stadig fucking godt ud. Jeg synes, Mathilde, hun er pisseflot. Hun er super sød, og når jeg ligesom snakker lidt mere med hende, så som om der åbner sig nogle veje, for at det måske kunne blive til noget. Men jeg skrev til dig sådan der, og så får du bare den der. Hvad ved du? Okay, det er udelukket. Nej. Jeg føler ikke, at jeg er åbnet nu. Jeg bliver nødt til at sige til Mathilde, at jeg har lidt følelse over for hende. Ikke? Lige for at lidt drysse lidt over hende, og lige for at føle, at den er halvhjemme. Jeg har lidt andet ting, hvor jeg tænker. Jeg tror godt, vi kunne lave flotte børn. Der. Okay. Jeg skal så i Sweden, at jeg er slet ikke sikker på, om jeg har lyst til at tage. Og de damer i år, de er så toppen. Piger, jeg tror, det bedste går nu. Vi skulle snakke. Skal vi snakke? Kom her. Det er fucking vildt. Fucking dejligt. Kys mig, mand. Hun er så varm. Jeg har hende i pungen for mig selv, og det kører bare. Den der rør, hun fyrer af, det er så skarp, som noget kan være. Nej, hvor er det vildt, mand. Lige så som om det ene tager det andet, så snaver vi lige pludselig også i pungen. For det er super hyggeligt, det første aften, og jeg falder mig bare ud og hygger mig. Festen, den er rigtig vild efter Mark, han er kommet ind. Han skruer lige lidt op på tempoet. Han skruer måske lidt for meget op. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig, om det er fordi, jeg har været med i X2, men jeg kan nærmest gå for den ene pige til den anden pige, og de kysser bare, du ved, og de er virkelig dejlige. Hola. Velkommen til villaen, Mark. Tak. Du skal nu vælge, hvilken pige du ønsker at dele suiten med. Booyah! Oh. Ja, tak. Jeg vil gerne dele suiten sammen med dig. Ja, ja, ja. Jeg vil have ren respekt over for dig, ikke at tage Mathilde til suite. Men hvis du ikke kunne tænke mig, hvis jeg ikke var herinde, nej. Hvem ville du så valgte? Stadig til Jessie. Men jeg tager Jessie, fordi Jessie hun tiltrækker mig rigtig meget. Hun hedder Jessie, men skidt af. Bror mand! Jeg kan starte ikke finde ud af, om hun hedder Jessie eller Jessie. Jeg tror ikke, jeg ved, hvor hun rigtig hedder, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg ved simpelthen ikke, hvor hun hedder. Jeg er ligeglad. Fuck, hvad hedder hun egentlig? Hedder hun Tessie eller Tessie?